I Iraks næststørste by, Mosul, har ISIS indtaget byen i en grad, så medlemmerne af bevægelsen nu også dirigerer trafikken og deler eksemplarer ud af Koranen. Ifølge de seneste meldinger har ISIS også indtaget den strategiske by Tal Afar, som er vigtig i forhold til trafikken til og fra Syrien. Tidligere har ISIS indtaget en lang række andre områder, og i går også hele grænseområdet til Jordan, som chaufføren her fortæller. Det er på den baggrund, at USA's udenrigsminister John Kerry i dag mødtes med Iraks regeringsleder al-Maliki i Bagdad. John Kerry har tidligere sagt, at det store sunni-muslimske mindretal i landet skal have indflydelse i regeringen. And the future of Iraq depends primarily on the ability of Iraq's leaders to come together and take a stand united against ISIL. Not next week, not next month, but now. ISIS nærmer sig Bagdad. Her kæmper regeringsstyrker og militser for at stoppe de militante sunni-muslimer. Det store sunni-muslimske mindretal har været holdt uden for indflydelse, siden Saddam Hussein blev væltet i 2003. Og vores korrespondent er i Bagdad og følger situationen i landet. Puk Damsgaard, hvordan mærker du til den anspændte situation i landet? Her i Bagdad, der mærker jeg det på den måde, at folk er meget ivrige efter at lade sig rekruttere til at kæmpe mod ISIS. Der er mange irakere, tusindvis af irakere, der simpelthen smider, hvad de har i hænderne, for at blive rekrutteret og komme i krig og forsvare deres land, som de siger. John Kerry og andre peger jo på, at den irakiske regering er shia-muslims domineret og ikke giver plads nok til sunni-muslimer. Men kan man regne med, at den irakiske regering vil ændre på den magtbalance? Situationen er jo den, at der aldrig er blevet dannet en regering efter valget den 30. april, altså for efterhånden ret lang tid siden. Så det er jo faktisk en ny mulighed for så at kunne danne en koalitionsregering, der er noget bredere sammensat. Men det er komplekst, skal jeg sige. Det er ikke kun sunni- og shia-muslimer. Der er masser af interne stridigheder iblandt de enkelte grupper, så det er en udfordring, vil jeg sige.